Nej, det gør jeg godt nok ikke. Ikke lige nu. Og så var skraldespanden kraftedeme der. Jeg kunne ikke finde skraldespanden. Hvorfor man pots for? Hvor kan man købe dem hen? What? Det koster kun 150 kroner fucking for en potion. Nej, en iron key. Og jeg dør fandme allerede. Ja, sgu da, jeg dør! Der er fucking 2 fulde diamond guys, der jumper mig. Ja, det er de samme, Frederik. Fuck nej. Ej, jeg har 2 HP. Ej, de nederen. 1 HP, 1,5. Fuck, de der bare max, de er. De er max, og de er så... Fuck min, den lækker. Jeg magter det ikke. Jeg kan ikke engang fucking dræbe Marin Guy, så meget min, den lækker. Lorte PC, mand. Den sut. Den sutter bare så max, den gør. Fy for helvede. Ad. På lørdag er sut. Okay. Kan man ikke engang løbe den der vej der? Ej, det er sgu da ikke pisse irriterende. Og jeg har sgu da 500 kroner. Cool. Så kan jeg sgu da lige købe nogle af de her case. Ja. En iron, den koster 150, en guld 250, og en diamond 350. Jeg vandt 200. Hvordan fuck kan du tjene 350? Nå, jeg vandt 200. Jeg, jeg kigger lige, hvad jeg vinder i en iron. Jeg er så tæt på at få jackpot. Ej, 100 kroner. Ad. Så, nu tager vi lige en diamond. 150. Hvad fuck, det er der skal ikke bare godt. Jeg har kun 50 kroner tilbage. Ej, så vandt jeg fandme 150 kroner igen. $150 igen, yes.
Ej, nu gider jeg sgu ikke bruge flere kroner. Ja, lort. Jeg vil være med. Hvor er du henne? Hvor? Jeg er der. Jeg er der. Ja, du er der. Jeg er faktisk så stille. Hej hej. Husk at like og subscribe min video også.